Ja, det her er en lille hjælpevideo, hvis I synes, I har lidt svært ved at se på figurer af molekyler. Hvis vi nu starter med det organiske molekyle, der hedder glukose, som vi kender fra respiration og fotosyntese, så har det en kemisk formel, der hedder C6H12O6, altså 6 kulstofatomer, 12 hydrogenatomer og 6 oxygenatomer. Det her det kunne så være en figur af molekylet glukose. Som alle andre organiske molekyler, så det der kendetegner det er, at der er en række kulstofatomer, som er bundet til hinanden, og at der derudover er i hvert fald hydrogen, og som oftest også oxygen. Hver kulstofatom kan binde 4 forskellige ting. I det her tilfælde, der er det bundet til et O her, det er bundet til et andet kulstof hernede, det er bundet til et O her, og det er bundet til et hydrogen heroppe. På den her figur, der er der også noget, der hedder OH, det kan vi også få OH-grupper. Altså et oxygen, og så fra det oxygen, så bundet endnu et hydrogenatom. På den her figur, der er alle atomer i molekylet tegnet på. Alle bindingerne er tegnet på. Og det tager tid at lave sådan en flot figur, til gengæld så kan man så se det hele. Nogle gange så ser figurerne så anderledes ud. Det kan fx være som den figur herover. Det er faktisk en ligeledes en figur af glukose. Det er sådan, at i og med organiske molekyler består af de her kæder af kulstofatomer, så vælger man at undlade at indtegne alle kulstofatomer. Så har man den grundregel, at i alle de her hjørner findes, der har man så et kulstofatom. Så en kulstofatom, så kan man skrive det ind, så man kan se, hvad det i øvrigt ellers er bundet til. Så kan vi altså se den her kæde af kulstofatomer. Så er det også sådan, at man som oftest, fordi at der altid vil være bundet en eller flere hydrogenatomer til kulstofatomerne, så tegner man faktisk heller ikke dem med. Så hvis vi kigger på det kulstofatom hernede, så kan vi se, at det er bundet til et kulstof deroppe, det er bundet til et kulstof hernede, så vil det også være bundet til et hydrogen, det er så ikke vist, men så er der vist en binding ned her. Når der strikker sådan en binding ned på sådan en kulhydrat her, så betyder det, at der hernede sidder en OH-gruppe. Så hvis vi kigger på figuren herovre, så er der også det her kulstof, vi snakker om. Der var den her OH-gruppe, som bare var vist med stregen herovre. Der var et hydrogen, som ikke er vist. Og så var der så binding op til det her kulstof og til kulstoffet hernede. Hvis vi kort kigger på et andet organisk molekyle, en fedtsyre, så kan vi igen have en figur af en fedtsyre her. Fedtsyre er også organisk stof, så vi har igen en lang kæde her af kulstofatomer. Så har vi i den ene ende af fedtsyren et ilt, der er bundet med en dobbeltbinding, og så en OH. Det tager igen lang tid at tegne sådan en figur. Hvis vi følger samme princip, som vi lige har snakket om kulhydraterne, så kan vi også tegne den her fedtsyre på den her måde. Vi har igen kulstoffet her, en dobbeltbundet oxygen, og en hovedgruppe hernede. Så har vi den her lange kæde af kulstofatomer, som er, hvor kulstofatomerne ikke er tegnet ind. Det er egentlig bare tegnet som en lang zigzag linje her i alle hjørnerne. Der vil så sidde et kulstofatom. Så snakker vi også om, at der jo altid var bundet hydrogen på de ekstra pladser fra kulstofmolekylet. Hvis vi kigger på det kulstofmolekyle, der vil sidde i det her hjørne, så er det selvfølgelig bundet til kulstof hernede, det er bundet til kulstof her,
to bindinger, så har han to bindinger mere. Det vil så være to hydrogen. Og vi kan jo sammenligne med figuren heroppe, der kan vi så se de to hydrogenmolekyler, der er bundet til kulstof. De er så ikke tegnet med. Det er underforstået, at de altså findes bundet til det her kulstof. Og det er underforstået, at der i hjørnet her sidder kulstof. Så det her det er altså to forskellige eksempler på, hvordan det samme molekyle kan tegnes på en figur. Det er ikke to eneste måder, man kunne tegne sådan en figur af en fedtsyre. Men det er nok sådan de mest almindelige. Så findes der sådan forskellige mellemting derimellem. Så hold øje med det, og tænk altid på det her med, at organiske molekyler altså består af de her kæder af kulstof, og det er ikke altid, at kulstofatomer er tegnet ind, så findes de i hjørnerne.